for a minute. Hej alle sammen, og bare rolig. I det mindste er jeg ikke blevet jagtet det der. Sidste gang Kasper han løb rundt så vanvittigt, der blev der 100 mennesker dræbt. Det var en stille og rolig dag. Wow, Kasper, hvordan fanden er du kommet ind i min lejlighed? Jeg stod og lavede kage. I mit køkken? What the fuck? Og hvad mener du med stille og rolig dag? Du er dræbt 100 mennesker. Du kan sgu da ikke bare stå der og danse. Føler du ingen skam, eller hvad? Nå, i det mindste endte du med at stoppe på et tidspunkt. Jeg går ud fra, at det var fordi du indså, at det du gjorde var forkert, eller var der noget andet? Træsko! Du løb simpelthen rundt og dræbte mennesker i træsko, og du var mere bekymret for dine fødder, end de mennesker du dræbte. Wow. Hvad sagde politiet, da de stoppede dig? Nu er det kraftede med dig, træsko! Du sidder ikke ordentligt på Kaspers fod, træsko. Nu er vi nødt til at stoppe mig at dræbe mennesker. Tør jeg spørge, hvad politiet ellers sagde? Jeg har sagt så meget, doktor! Du skal have støvler på, når du dræber folk! Men altså, man kan jo ikke skylde skylden på sin træsko, når man har begået et mord. Så er det ikke at pakke min en træsko! Nej, Kasper! Jeg gider ikke mere! Slap dog af! Okay, sgu da ikke sådan der, what the fuck? Jeg tror, jeg stopper her.